I dag var det så dagen derpå for de mange kritikere, der troede med at trække tæppet væk under Lars Løkke Rasmussen, også på Christiansborg. Nu ser vi fremad og arbejder sammen. Lars Løkke Rasmussen på vej ind til det, der ser ud til at blive sidste slag i kampen om den ubestridte magt i Venstre. Dagens gruppemøde, i hvert fald i denne omgang. Og så arbejder vi videre. Det. En halv snes folketingsmedlemmer udtalte inden det dramatiske maratonmøde i aftes kritik af Løkke. Det er jo hele bilagssagen. Jeg synes, Løkke bør trække sig nu. Nu er vi nået dertil, hvor det skader Venstre. Men allerede på vej ind til gruppemøde er kritikken på retur. Der er blevet lovet, at nu ser vi ikke flere bilagssager, og det er godt tilsagn at få. To venstremedlemmer, Birthe Røn Hornbæk og Preben Bang Henriksen, står dog stadig fast på kravet om dokumentation på blandt andet skattebetaling fra Lars Løkke Rasmussen. Det er, jeg vil se dokumentationen på bordet, og det har jeg sagt hele tiden. Samme krav lød fra en stor del af Venstres lokalpolitikere og formænd op til hovedbestyrelsesmøde i aftes. Det er en usund kultur, eller ligefrem en syg kultur. Christian Jensen er næstformand i dag, han er helt naturlig i valg. Men da Venstre medlemmerne strømmede ud ved kvart over et tiden i nat, var kritikken forstummet. Det er der styr på. Jeg har fået de garantier, og jeg har fået det at vide, som der var nok for mig til, at vi bakker 100% op nu. Jamen, det er jo demokrati, og det betyder, at flertal det bestemmer. Sådan er det. Og det bakker vi op om. Sådan er det. Og samme toner lyder fra Jens Rode, der har været en af Lars Løkkes skarpeste kritikere. Jeg ville jo lyve, hvis jeg stod og sagde, at jeg ikke gerne ville have haft Christian Jensen som formand for Venstre, da jeg gik ind her. Men jeg må jo også respektere den beslutning, der bliver truffet, og sådan er det. En del af de utilfredse Venstrefolk har som sagt krævet Løkke afløst af næstformand Christian Jensen. Men da der begyndte at løbe rygter om kampvalg, hvis Christian Jensens støtter gik videre med kravet, enedes toppen om et kompromis, der også stiller Jensens støtterne tilfreds. Måske. Christian Jensen, han kommer mere på banen sammen med Lars Løkke, og det kan jeg da kun være tilfreds med. Har du tillid til Lars Løkke Rasmussen? Nu skal jeg til Bruxelles. På aftenens pressemøde bekræftede Løkke, at han har overvejet at trække sig, hvis det kom til afstemning om formandsposten. Ja, naturligvis har jeg det. Og jeg har også klart sagt i hovedbestyrelsen her i dag, at jeg er ikke den, der står imellem Venstre og så succes for Venstre.